kom bare. Jonas, kom i Europa og bare spille hurtigt for os, hvis vi kan. Udmærket, udmærket! Helt udmærket, Claudi. Det er ganske udmærket. Diego, kom lige. Du bliver stadig venstre side. Godt, Tobias. Kom igen, det er fint, Lul. Bjørnak, det er fint dernede nu. Ja! Det er fint lavet, King! Godt, du det! Jep, vi er der igen! Hey, vi er der igen! Og videre, Katrine, kom! Julie, du skal med i det! Det er rigtig fint, der! Dommer, vi bytter lige. Høst, kom lige en gang, Høst. Tobias, venstre midt. Noah. Hey, come.
Überleb! Sander! Löb, du Feind! Ja, bin ich Sander. Ja, okay, okay. Sander! In Ruhe, die Zeit. Maxile! Da war wie Bühler liegen! Tobias Engriber! Jelde kommt! Dommer! Ja, ein da gut mit Skass, da kommen wir die zu hin und hin und. Du skubber Tobias op. De spiller begge to midten. Du skubber Tobias op. Lul, du går ned på 6'er. Malinge. Jeg sidder her med kaffe. Jeg sidder her med kaffe. Ja. Ja. Du skal bare sidde på dem, når du... Til at komme ud, og det skal komme hurtigt. Ellers så får de lavet overtal herude. Kom, Lars. Kom med, Lars. Og så skubber vi derop. Ja, tak. Kom, Tobias. Kom, Tobias. Kom, Alex, kom. Oliver, vi skal med. Oliver, vi skal med. Godt, Lauren. Lav. Så spil, kom her. Vi står alt for stille. Jeg skal have dig lidt over. Så bare stille. Jeg kan ikke lade til at få ud i skohår. Two!
kan, hvor er det godt. Godt forsvarsspil. Stille og rulle, stille og rulle. Og klar på, klar på. Ja, ja. Kom igen. Alexander, højre bak. Tobias, højre central midt. Ja, vi skal vinde, Noah og Tobias. Kom, kom, kom! Tobias, jeg skal bruge dig dernede, ikke? Jeg kan ikke. Jo, du kan så. Kom nu videre. Jeg kan ikke til en. Tobias, op det der. Spil. Jeg er bare lige for at aftale det her. Hæft, vi er der igen!
Oscar, længere linje, længere linje. OK, Alexander. Du har den tid, du skal. Er det færdigt, Diego? Hvad så? Kom til dig. Det er sådan en hoppe i anden dag. Vi vil have den på video.